Hej og velkommen. Måske du kender følelsen af, at du gerne vil investere dine penge, men det kan også være vanskeligt at finde ud af, hvad du skal investere i, og hvem du skal investere dine penge. Og du oplever måske også, at rigtig mange af dem, du støder på i din søgen, de fortæller dig, at de er de bedste til det hele. Derfor så vælger rigtig mange at træffe deres investeringsbeslutninger baseret på tillid, uden at vide, om det også er hos de dygtigste. Og for dig som investor kan det altså have nogle konsekvenser, hvis du ikke træffer de rigtige investeringsbeslutninger. Så hvad kan det betyde for dig? Jamen, det værste, der kan ske, det er, at du mister dine penge. Men du kan også risikere ikke at få nok ud af dem og gå glip af afkast, eller påtage dig for meget risiko, hvis du altså ikke vælger det rigtige. Jeg hedder Simon, og du ser nu allerførste afsnit ud af 5 af et andet niveau, en videoserie om alternative aktivklasser. Så jeg vil guide dig igennem, hvordan du kan bygge en professionel portefølje, og hvilke andre investeringer du kan inkludere, ud over de klassiske aktier og obligationer, så du altså kan tage din portefølje til et andet niveau. Jeg er sikker på, at du bliver klogere gennem den her serie, og du helt sikkert også kan bruge din nye viden, uanset om det er til at lægge din portefølje om, eller næste gang du overvejer, hvad du skal investere i. Og det skal handle om alternativer. Så hvad er alternativer? Definitionen på alternative investeringer, det er, at det er alt andet end klassiske aktier, obligationer og kontanter. Og den her serie, den fokuserer på det, vi kalder driftsbaserede fysiske alternativer, som er kendetegnet ved at have lange, forudsigelige kontrakter, en stabil indtjening og også en stabil efterspørgsel på det, de leverer. Så du kommer altså til at komme omkring 2 typer af infrastrukturinvesteringer. Først om vedvarende energi, såsom sol- og vindenergi. Derefter så ser vi på andre infrastrukturinvesteringer, sådan noget som Power to X og cirkulær økonomi, hvor man for eksempel udnytter vedvarende energi og spild til at producere metanol, ammoniak, naturgas eller fødevarer. Vi kommer også til at dykke ned i ejendommen og deres egenskaber. Og afslutningsvis så vil du altså lære om, hvordan de professionelle gør og bruger den her type af aktiver i deres porteføljer. Så hvad gør det egentlig interessant at se på alternative aktivklasser? Altså de gængse aktivklasser som noterede aktier og obligationer, de bliver prissat ud i markedet efter udbud og efterspørgsel. Og det betyder også, at det kan være udsat for stor udsving, når markedet bliver nervøs for fremtiden, når renterne ændrer sig, eller at verdenssituationen pludselig ser anderledes ud end forventet. Og sådan nogle ændringer, de påvirker altså prisen på aktier og obligationer. Men sådan er det ikke nødvendigvis på driftsbaserede fysiske alternativer. Fordelen ved dem er nemlig, at deres afkast baserer sig på lange aftaler og en stabil efterspørgsel. Så de leverer altså ting, vi ikke kan undvære. For eksempel så skal vi jo bruge strøm i stikkontakten, vi skal bruge forskellige typer af brændstof for, at samfundet fungerer, og vi skal også have tag over hovedet. Og det betyder, at du kan forvente at få et afkast på alternativer, også i svære økonomiske perioder. Så du giver altså dig selv en risikospredning fra de klassiske investeringer, og du diversificerer din portefølje, så du altså beskytter dine penge og øger potentialet for at vækste din formue. Der, hvor alternative aktiver er anderledes, er typisk, at de er langsigtede. Mellem 3, 7, 10 år, men nogle af dem er så også helt op til 30 år. Og det skyldes, at når din investering er f.eks. i en ejendom eller en vindmølle, så kan den altså ikke bare omsættes i morgen. Du kan også investere i forskellige stadier. Greenfield, som er det helt tidlige stadie, brownfield, som er et senere stadie, og driftstadiet. Og der er altså en større kompleksitet, og likviditeten er derfor anderledes end i noterede aktieobligationer. Det kan typisk også være lidt vanskeligere at få adgang til alternativer, fordi de kræver meget kapital. Så derfor så er det altså også rigtig vigtigt at alliere sig med dygtige samarbejdspartnere og fagfolk, som har kompetencerne og ekspertisen til at kunne finde de rigtige projekter og levere et afkast på et institutionelt niveau og lave den dybdegående due diligence, sådan at der ligger en klar plan for eksekvering af opførsel, drift og også exit. Men hvad er der så at hente for dig på at investere i alternativer? Fordi det er langsigtede investeringer, så modtager du faktisk en præmie, altså et højere afkast for at investere over længere tid. Og lange kontrakter, de giver stor forudsigelighed på din indtjening, så det sikrer dig altså et stabilt afkast. Og du investerer også dine penge i noget, som ikke påvirkes på samme måde som aktieobligationer. Så helt kort, højere afkast, stabilitet i porteføljen og diversificering. Og det viser en analyse fra JP Morgan faktisk også klart og tydeligt, at gennem mere end de sidste 30 år, så har det at have 30% i alternativer givet et markant højere risikojusteret afkast, hvor du altså både har fået et højere afkast, men rent faktisk også en lavere risiko ved at investere i alternativer, frem for udelukkende at investere i aktieobligationer. Og derfor er det lige præcis det, vi skal dykke ned i. Hvordan du netop også kan opnå det her. Vi ses i næste afsnit, hvor det vil handle om investeringer inden for vedvarende energi.